interessant at gå på den samfundsfaglige linje, fordi at man får lov til at prøve noget nyt, man får lov til at diskutere, og man får lov til at være sig selv, og det kan jeg rigtig godt lide. Fordi det er nogle fag, der interesserer mig, og jeg kan godt lide samfundsfag. Jeg har et fællesskab, fordi alle har den samme interesse, og det kan jeg rigtig godt lide, at alle går op i det. Så derfor er der nogle gode diskussioner, der kan komme op. På Padderup Gymnasium finder du 2 forskellige samfundsvidenskabelige studieretninger. Der er en linje med samfundsfag, engelsk og mediefag, og en anden med samfundsfag, matematik og fysik. Der er hvert år stor tilgang til begge linjer, og der er derfor en stor sandsynlighed for, at du kan komme ind på den samfundsvidenskabelige linje, du helst vil ind på. På linjen med samfundsfag, engelsk og mediefag har du samfundsfag i 2 år, engelsk i 3 år og mediefag i 2 år. Med mediefag er der dog mulighed for at fordele timerne ud over 3 år, dog stadig med faget på B-niveau. På linjen med samfundsfag, matematik og fysik har du samfundsfag i 3 år, matematik i 3 år og fysik i 2 år. Altså henholdsvis 2 gange A-niveau og et B-niveau, og mere boglige af de 2 samfundsfaglige studieretninger. Vi elsker samfundsfaglig linje!